forstår ikke, hvorfor vi ikke bliver inviteret til den anden fest, altså. Skal vi ikke holde vores egen fest? Jo, god idé. Lad os gå ud og spørge far. Ja. Far? Ja. Må vi godt holde en fest? Ja. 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 Nej. Hvorfor ikke? Den dag I lærer at rydde op i jeres værelser, så kunne vi overveje det. Er det der? Ja. Vil du have tyggegummi? Ja. Det smager rigtig godt. Det smager rigtig godt. Ja. Jamen, tak så. Hvad til det? Hey far. Må vi godt have fest nu? Nu? Ja. Ja, for fanden. I køber. Ja, men... Ja. Hey, jeg vil bare lige sige, at der var fest hos mig og min bror her. Så inviterer lige med dem. Ej, er du okay, mand? Du skulle ikke have taget så mange tyggegummi her.